smartest, stupidest. Over på din plads! Nej. Jamen, det er dig, der skal være derovre for helvede. Det ved du også godt. Haha, that you still believe me. Let's start. A very easy. 8 gange 3 minus 3. Nå, på den måde. Sig lige 8 gange 8, hvad? 8 gange 3 minus 3. Det kan jeg godt. Det ved jeg godt, hvad er. Nej, det ved jeg ikke. Fordi der er ikke en 21. Du skal nok klikke på tingene. Det har jeg ikke gjort. Hvad er den næste? Den næste der. But you can't do this. 124. Ej, jeg gider ikke. Jeg gider ikke det her. Det er derfor, der er noget, der kaldes cheater. Det er derfor, der er noget, der hedder en lommeregner. Jeg gider ikke. Jeg gider ikke til at lave skoleopgave i sommerferien. Jeg gider ikke til at lave skoleopgave i sommerferien. Der står jo ikke, hvordan. Der står jo ikke noget, man ikke må bruge lommeregner for helvede. Altså. Hey David, der havde jeg klaret det. Ja, ja. Prøv så lige se. Ja, men så tror jeg ikke, den counter også, som vi har klaret det. Lad os lige se. 38. Men da jeg har tastet forkert, der har jeg nok. Frederik, du venter bare. Jeg skal nok klare det. Det er mig, der skal indtaste det hele. Hvad er den næste, Freddy? Den er... Impossible, you are brainless. Nej, det er den her. Oh shit. Cannot solve this. Jo, jeg kan. Jeg kan ikke se en dyt for den der chat. Så... Mm-hmm. 30... Del det. 3 minus... 98, ifølge lommeregneren. Skriv det. Hvad er den sidste? Det er brain... Brainless. Forældre, vi skal lige finde ud af, hvordan man kan se den sådan. 96... Og jeg ved godt, at det er cheat, men alligevel ikke. Der står ikke, man ikke må bruge lommeregner, så... Altså, vi kan godt på min måde at cheat, og vi kan godt på hans måde at cheat. Ja, og vi kan godt regne det ud i hovedet. Don't ja, det gider worry, vi men ja. Det gider jeg i hvert fald ikke. Jeg har bare spurgt det der glas. Hvorfor står der ikke, at det er rigtigt? Lige meget. Nå, okay, vi har klaret det. Ja. Vi er så gode til matematikopgaver. Og ikke hate comments, sådan at vi bare... Vi ville nok gjort det samme, når der ikke står, man ikke må bruge lommeregner. Det gider bare ikke til at lave det. Der står, at vi er klogere end et træ, men dummere end en dyr. Okay. Nej, dyr. Gå så i seng. Der. Okay. Nu vil jeg have den der flinten stil. Kælling! Okay, her. Tak. Ej, det var det, du brugte den op på, hva'? Jamen, vi skal ikke bruge den alligevel. Skal vi sikkert nu, men... Jeg tror, at jeg bliver herinde. Ej, okay. Au. Helt sikkert. Au. Klik på den knap. Det har jeg gjort. 3, 2, 1, nu! Ja, nå, du fik checkpoint derinde, du klarede det. Hvorfor er det så, vi skal sove i en seng? Tag kisten. Hey. Nå, jeg skal tage kisten. Du skal træde på... Nå, okay, jeg ved det ikke. Bones! Boner! Lol, det gør den bare til. Jeg tager alligevel det, jeg fylder mig selv op med det. Frik, træde lige, så jeg kan komme herop. Nå, okay, det kan jeg godt. Don't worry. Der er en chester, du skal tage. Hvad fik du? Bonus. Jeg fik diamond sword. Jeg fik et sværd, der hedder leaf breaker. You can break leaves with this. Og så fik jeg så tre, vi skal plante. Ah, du har bonus, så kan du lave noget bone meal. Nå, nu er vi smartere end tre for helvede. Hvad laver du? Det var ikke mig. Det var det dig. Nej. Nu er den jo væk. Ups. Brug den derpå. Au, så skal jeg smadre leaves. Nej, vi skal sgu da ikke smadre leaves. Nej, vi skal ikke klare det, vi skal bare videre. Ja, det var fordi der stod, at jeg skulle smadre leaves, men det er ikke det, jeg skal jo ikke smadre leaves. Ej, jeg skulle have smidt det foran mig. Jeg fik flint stil. Jamen, jeg skulle have smidt det der svær foran mig.
så er det... Ja, ja. Læg dig i din seng. Ja, du skal se, grill mig. Okay, hvad for er det? Hvad for en er det nu, man skal tage billeder på? F2. Sådan der, ikke sagde du. Mega fun. Sådan der. Gå så i seng med dig. Kom så, ind. Okay, see ways to put an animal. You could also just have jumped instead of. Kunne man? Hvad kunne man? Der står man bare kunne have jumpet. Det kunne man nok. Nu er jeg cheater, men det vil jeg altså lige finde ud af. Det skal jeg lige se. Den er nej, en. Det kunne man ikke. Det er et 5 jump. Det kan man ikke. Den snudes igen ned. Jeg skal. Er du adventure? Ja. Okay. Jeg tripper bare til dig. Ja, okay, godt. Det lader slet ikke til. Har vi sovet? Ja. Nå, jeg dummer en lille. Jeg grillede dig jo død. Nå ja, for helvede. Jeg way dumper. Brænd døren for helvede, Frederik. Det er det, du har den til. Episk parkour, Frederik. Du skubber den anden stige. Nej, tror ikke, du skubber dig. Der er mørkt. Ja, du skal op derover. Hernede ved mig. Skal op deroppe ved dig? Nej, derovre. Nej, derovre du. Det er helt simpelthen prøver at fortælle dig. Nu skal jeg have... Opening cake room. Cake room! Okay, cake room. Fantasticus cake. I really love cake so much. Helt seriøst, vi har overhovedet ikke fået alle... Nej, jeg er allerede sulten igen. Hvad sker der alligevel i cake room? Nå, det bliver fint lidt sulten, selvfølgelig. Jeg er ikke sulten at spise egentlig. Jo, hvis man spiser meget, det gør man nok. Kom så op, og du skal klikke på et eller andet, træde på et eller andet. Vand! Åh, for helvede! Helt tødt, du kigger bare på mig. Nej, det var fordi, jeg troede, du var en pisten, der ville komme, og så jeg kunne høre den. Shit, jeg er dårlig mand. Freddy! Hvad gør den her? Er du irriterende? Nej, jeg skulle altid jo næsten gjorde. Er du bare en lille smule irriterende lige nu, eller hvad? Jeg skal lige se, hvad der sker, hvis jeg svømmer helt op. Du skal ikke smadre bloks. Der står do not touch. Au. Ups. Nu stopper du med det der. Din ged. Vi skal over og se, hvad der sker, når jeg træder på den her. Jamen, der sker nok noget over mig, så jeg kan gøre noget. Sådan. Jeg var lige ved at jumpe af. Kan jeg stoppe den? Åben for den næste vand. Ja. Jeg fejler sikkert for stygt, men hvis du bare bliver stående, så skal det nok gå stærkt. Skal det gå stærkt eller hot? Ja. Det skal gå hot. Kom så. Buff. Og den sidste. Oh shit, jeg var det. Helt lorte jump, jeg lavede der til sidst, mand. What a ending. Så lige se, vi helt op rører, så springer vi. Buff. Hvad sker der? Nå, knap. Good job, Fanny. Kan man nu klatre op? Nå, det er hvis man glemmer. Au. Du er sådan en dum dyr. Og det er nu, der engang slår PvP fra. Det er det, der er det værste ved det. Er hvor ulækkert! Jeg står... Gå væk! Au! Nej, nu er jeg helt herover. Nej, jeg er hernede. Jeg er allerede hernede. Take it. Ind med din flinten stil, så skulle jeg sove. Jeg sover allerede. Nå, okay. Det er fint, så reacher du bare flinten stil i morgen. Hvis det er sådan en figur, du er. Jeg har allerede brugt den helt. Lol, hvad har du lavet med den? Jeg har brændt dig. Nå ja, det er sgu... Ind og træd. Du tør ikke. David. Der skal du ikke den der vej. You have to separate. Nå jo, for helvede. Klik. Har gjort. Jeg skal den her vej, ha? Ses. Nej, jeg skal igennem labyrint. Igen. Hvorfor er de... Hvorfor de altid skal herop? Det er så kedeligt.
Jeg kan ikke se dig. Lol. Jeg fandt bare skadet. Og jeg kan klikke... Der er tryk lige på den. Nå, jeg kan åbne døre. Jeg kan åbne døre. Lad os lige se, hvilken vej du skal. Du skal... Bare gå derover. Bare gå fremad. Så når der kommer en... Så du skal lige ud, vil jeg sige. Hvad så? Og så... Ja, fortsæt. Der er kun én vej. Hvad så? Så hen til døren. Den er der. Ja, og så prøver jeg at klikke. Gennem. Og så bare fortsæt. Men du skal bare... Ja, ja, det er fint. Du går den rigtige vej. Den er vej. Nej, den vej du gik lige før. Jeg gik ikke den vej. Jo, du prøvede. Nej, jeg gik fra side til side. Klaret. Ja, hvad skal du så? Good job. Og så skal jeg bare vedhop. Nej! Du er sådan en svin! Du er sådan en svin! Lol, fik du ikke ild i dig? Nej! Du er sådan en svin, det ved du godt. Du er sådan en svin. Gå væk! Ja! Jamen, du er grim, altså. What can you say, man? What can you say? Jeg brænder lige nemt at sove. Jeg tror, jeg vil have noget... Hvad skal man så sige? Hvad er en god joke? Altså noget... En god joke, det er... der var engang en mand. Nej, ikke en han joke. Han hed... Sådan en altså. Han hed Laura. David, der... Ha, ha, ha. Der prøv at se. Jeg tror, den er knap, og så kommer kagerum. Et eller andet sted ind. Hold kig ned i dem her. Prøv at tryk på den. Lad os lige trykke på den igen. Skal den noget der? Det ved jeg ikke. Lad os bare gå videre. Vi skal nok finde det. Næh, prøv lige at... Lad os lige tjekke. Prøv lige, jeg trykker lige på knappen. Så skal du tjekke. Jeg kan høre den, men jeg kan ikke... Frederik, du styrer bare den her op. Når du klikker, så lukker den der. Okay. I don't know. Videre. Okay. Træd. Jeg tror også, når vi skal løbe. Nå, vi må kun løbe, når det er grønt. Hvad sker der ellers? Prøv bare at løbe. Så så lukker den. Frederik, vi kan bare hoppe over. Ja, men der, den er rød. Ja, men man kan bare hoppe over. Jeg skal lige tjekke. Du kan bare hoppe over. Det er lidt svært. Kom så for helvede. Nej, der, vi skal bare... Nej, du skal ikke... Frederik, du gør det. Du skal ikke bare løbe. Cake room. Nå. Au, nu brændte du den der redstone torch, jeg smadrede. Nå, okay. Jeg kan ikke klare den, når jeg brænder. Godt. Hvad laver jeg? Ja, ja, det var dig. Det var så meget dig, der gjorde det. Nej, var det ikke dig? Jo. Okay, vent. Grøn! Bare til en. Rød. Grøn! Grøn. Vent. Det her de er så stygt. Grønt! Oh, yes. Sådan der. Jeg har ikke gjort noget. Jeg står oven på min seng. Står du oven på din seng? Ja. Yeah. I feel you feel 19. So good. Kom så i med din flinten stil. How did you get in here? Never mind, it doesn't really matter. Hey, der står noget, der prøv at kigge her. Please don't make any attempt. Cake in the puke. Og ikke det igen. Ellers bare lige, please don't make any attempt. Ja. Der er ikke nogen vej herud fra, så. Klik. Okay, den er det tørne. Hvor på døren? nej. Det er en cobblestone generator. Du skal klikke, så der kommer cobblestone generator. Du skal holde knappen inde. Hold knappen inde. Okay. Det tror jeg, det vil virke. Ja, det virker. Så kan vi lave en cobblestone generator. Skal jeg stoppe? Kan jeg godt stoppe? Der er cobblestone derinde. Okay. Jeg tror bare ikke, det var meningen, men okay. Du skal... Lad os prøve at gå ned på vores plader. Der sker ikke noget. Nej, da jeg tror, du skal prøve at trykke på den. Så løfter den kompensonen.
Så skal vi lave en tilkoblingsstol. Prøv at komme der. Prøv at komme. Nej, jeg skal ikke derover. Du skal lige der. Derinde, der kan du se, at der er noget, så hvis jeg tror, vi skal det derinde. På en måde altid noget. Nej, jeg tror bare, det er bare det, der styrer den der piste. Hey, jeg tror, vi er færdige. Måske er færdige. Ej, okay. Du vil jeg ikke gætte på, men prøv du lige at klikke på din knap. Okay, jeg klikker på min knap. Lad os lige se, hvad sker der nu lige den? Jeg må ikke gå derover, men jeg skal bare lige se, hvad det foregår. Prøv at klikke på knap igen. Der er et eller andet deroppe, der skal nok noget ned derfra. Lad os lige se, hvis jeg rører her. Vi skal bare lave mega meget kompression. Nå, ja. Da jeg klikker på din knap, så er den. Nej, jeg skal lige vente til det kommer koblet. Jamen, når der kommer koblet, så klik. Klik. Vi er så smarte. Vi er så smarte. Det tog en evighed for sådan en sådan simpel noget. Jeg skal lige klikke ind. Good job. Nice. Made it. Nailed it. Har du stadigvæk flinten stil? Ja, og den er det er min tur til at have den. Okay.